Olsen. Som en dronning kom hun til verden i et baggårdspalads. Vi mødtes første gang i skolen, da de andre de viskede til mig: der står lille Leila, der er lidt for tynd og lidt for blad. Efter 10 år fandt jeg dig, Leila, med mad og barnevogn, for du boede i den samme gave som dengang vi var børn. Og den gang til midt i skolen fortalte historien om dig selv, når jeg bøjede mig lige så stille, før du viskede lidt ømt. Here we go.